Det jeg starter med at gøre her, det er at lave en sketch, og det er egentlig bare for at have en skitse, så jeg har noget at arbejde ud fra, når jeg skal finde min hulafstand, og når jeg skal markere det op på mit papir senere. Sådan mit fysiske papir, ikke mit... nu skal jeg lige ramme her, mens jeg snakker. Sådan så jeg har nogle rammer, eller hvad man skal kalde det, og nogle udgangspunkter, at jeg kan bruge, når jeg skal finde ud af målene og dimensionerne på den form her, den nu har. Jeg laver sådan en kasse her, fordi det giver mig mulighed for at indtaste alle de dimensioner, at vi har fundet tidligere. Og nu skal jeg skrive her. Jeg kan ikke skrive og snakke samtidig. Bær over med mig. Og tage en tår kaffe, mens jeg lige sætter her og lige sætter nogle tal på det her. Det var ikke godt nok. Se, hvis nu jeg havde været teknisk, grafisk designermand, så havde jeg været færdig for længst. Se, jeg kan lige tricks her. 26,65 delt med 2. Bang! Det samme gør jeg her. Afstanden ind til vores centerlinje 110,825 delt med 2. Se, nu er den lige i midten. Det var ed og sprøjt med heldig. Se, hvis jeg så ikke lige kan flytte den der derind, så har jeg styr på den. Så skal vi lige have afstanden her, som vi også fandt tidligere. Den var der. Må så ikke, at den skulle være tilsvarende hernede nu, hvis vi var heldige. Men altså, man bliver helt rørt. Bang! Så har vi fået sat de 4 hjørner op her på vores hulafstand. Lad lige dem her om til konstruktionslinjen. Fordi den her skitse her, det er den, der skal være grundlag for alt, hvad vi laver herfra. De her CAD-software-programmer, de er lavet sådan, så at man tegner en skitse i 2D, og så bagefter så bygger man det op derfra, så man sætter en højde på, eller man kan både ekstrudere opad, og man kan få det til at bruge en skitse til at snurre rundt. Men det skal I nok få set senere, hvordan jeg bruger de værktøjer her. Men det var, hvad jeg havde lige for nu.